Hos Economic brænder vi for at skabe stærke forretninger. Derfor har vi bygget Economic Market. En ny markedsplads i Economic, hvor vores mere end 100.000 brugere kan finde de bedste forretningssystemer til deres virksomhed. I Market bliver brugerne guidet til de forretningssystemer, der er mest relevante for dem. Og de kan nemt se, hvilke integrationer, der har fået de bedste anmeldelser fra andre brugere. Vi har allerede fyldt hylderne i Market med forretningssystemer inden for alt fra løn til tidsregistrering, projektstyring og meget mere. Men der er stadig plads til flere. Har du et forretningssystem med høj kvalitet, så kan du nemt bygge en integration til Danmarks største B2B-markedsplads og få øjeblikkelig eksponering. Ring på 78 79 19 55 og hør mere om Market i dag.